det ikke dig? Nej, det er ikke mig da. Sikker. Så går jeg ikke med alligevel. Jeg kan godt se på det. Der er 2 midt. Ja, de er døde. Sådan, MC. Der var en mere midt. Sorry. For helvede, du kan godt sætte dig flash. Ja, vi har pack. Jeg tror altså, der er nogen bag. Nice. Mangler bare den sidste, og den ace. Så sidder jeg bare her og venter. MC han skal have ace, det kan jeg godt love her for. Jeg tror han er. Det får han bare ikke ret meget ud af, han skal over anden pumpen. Mhm. Nej, han var ikke af, fordi vi har lige haft en nedenunder. Så er han B. Her, jeg skyder ham ikke, jeg skyder ham ikke. Han er oppe. Jeg skal bare skyde ham. Skød ham ikke. Hvad? Hvorfor skød du ham ikke? Fordi han får ace, hvis han får ham. Sådan, MC. Det var lækkert. Det var en god start på streamen.